Yeah. Den er Gud til alle mine protestanter derude. Jeg ved, I er der. Fuck katolikker. Yeah. Jeg har en ting at sige. Amen. Amen. Og min yndlingslærer Christina, giv mig 12. Guddom med hammer, så klar og fin. Slår op på døren, her er min vin. Han sagde, køb ikke aflad, det er bare for sjov. Troen er gratis, og det er min dog. Han oversatte Bibelen, gjorde det nemt, så folk kunne læse sig op i lidt klemt. Med en kateklik fik han sin sag. Reformation, det var starten på en ny dag. Martin Luther, præsten med den store pind. Tror 95 til sig også sagde det her, det min sind. Han var så træt af paven og en stor mark, så han bankede op og sagde, fuck din gudsnak. Yeah, protestant. Eksempelvis. Fandme glad, jeg er ikke en fucking katolik. Og den tag med smykker, de var sikkert Panodora. Han havde en lækker dame, Katarina von Boer. Martin, hater på Kavaliv X. Han synes han er væk. Se min protestanter ud, katolik tud. Martin Luther, han er min Gud. Martin, hater på Kavaliv X. Han synes han er væk. Se min protestanter ud, katolik tud. Martin Luther, han er min Gud. Amen, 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 amen. Jeg ved jo godt, at I vil have den 95 gang, ligesom en stiser. Martin, hater på Kavaliv X. Han synes han er væk. Se min protestanter ud, katolik tud. Martin Luther, han er min Gud. Martin, Martin.